Vi skal snart op i morgen tidlig. Vi skal op klokken... Vi tager lige 5 sekunder, hvor vi lige sådan tænker på sikker jorden. Ja, nu her? Ja. Ja, det er jeg med på. Lige hvor vi lige får indstillet... Så skal man ligge sådan her. Sådan her. Sådan her har jeg set min kone sidder nogle gange. Ja, om det. Og så skal man lukke øjnene, ikke? Og så, ja. Så mærke... mærke kroppen og mærke... Sikker jord! Så dig. Jeg prøver lige at sidde og i øjeblikket at kalde på forbindelse til Paul Hartmann. Kom frem, min lysning. Vær ikke bange. Vi står stille. Du nipper til en hasselnød. Kigger lidt omkring. Sikker jord. Op i gryden i morgen. Du, jeg får altså en idé om, at... Jeg gider ikke spise rev. Nej, det gør jeg ikke. Jeg gider ikke spise din løgnerev der.